Første juledag 2010. Jeg ved ikke, om man overhovedet kan se, men det var dertil, vi kom i går. Og der står Skovle. Det fyrer ikke ret meget lige nu. Det er jo kun lige derhenne, at vi ikke kan komme forbi med bilen. Vi ved jo lige præcis, hvor højt hegnet er. Prøv lige at gå. Jeg ved ikke, om jeg kan gå og snøfte. Man se fodspor i sneen. Hold da op, en lille lort. Kører en og skraber op på Budderup Byvej. Tror jeg venter med at spørge dem. Vi behøver ikke køre. Snør mig videre. Jeg har gravet på gårdveje. Så jeg har kø ind til venstre, så kan jeg gå langs med skolen. Så skal jeg se. Jeg tapper alle hestene har det godt. Det har mennesker også. Bare de ikke skal ud og lave noget. Eller køre bil. Her har vi 3. Vi har Postur og Glæde. De har taget den store. Og Lisa. De klarer sig fint sammen. Så herovre har vi basserne. De klarer sig også rigtig fint. Det er nu, jeg ikke skal ryge på røven. Kan jeg allerede mærke. Her har jeg ikke skovlet så meget. Det var ikke nok, hvis jeg skal gå sikkert og vist. Jeg skal bare lige igennem hegnet her. Ja, hvordan ser sådan en frossen vandbalje ud? Den ser faktisk sådan ud. Se de små sten.